Hej, det er Drønner her. Hvad hedder du så? Ja, mit navn det er Afghaner. Hvad så du? Dag. Hej Frank! Nå, tror du ikke snart? Skal vi ikke snart hjem til mig? Nå. Hvad hedder du? Mit navn er Martin Louise. Mega sej, fordi jeg kan p-hop i Minecraft. Hallo. Jeg kan ikke bede op i Minecraft. Hej, hvad så? Hvad hedder du? Hvad gør med drømme? Jeg hedder Lon Mikkel, The Pigman. Jeg kendt som The Pigman. Jeg laver kønsdel. Skot, ja. Vi spiller på Boostercraft, og nu må I hellere få temaet. Vi spiller det der team building. Og vi kører et kvarter. Jeg skal hjem med telefon der. Nej, lige nu laver vi ikke teambuilding. Teambuilding, det er hvis man er et team mod team. Vi spiller... Lige nu laver Team Place hedder det. Team Place. Time Okay. Place, mener jeg. Okay, vi laver Time build. Vi kalder det time build. Ja, teambuilding. Og vi kører om 3, Åh, se! 1. Was ist los? Es ist Party angesagt. Die Saison ist eröffnet, es ist ein wahres Spektakel, denn alle kommen, weil es abgeht. Das ist eine riesengroße Party. Reißt die Arme in den Himmel und schwenkt sie über den Kopf. Mann, wir sind erst am Ziel, wenn der Schweiß von der Decke tropft. Die Wände schwitzen, alle springen, alles was wir lieben. Wir lassen uns das gottverdammte Feiern nicht verbieten. Wie ein Krankerhausen raufen wir uns Atzen, lasst es krachen. Die Spießer sind geschockt und packen ganz schnell ihre Sachen. Wir lassen uns nicht verarschen, wir tanzen und wir toben. Hebt die Hände nach oben und dann lasst uns Disco proben. Disco Pogo. Stockt und stoppt the rock, wir baden in der Menge, darauf hab ich Bock. Voll normal verfeiern mit, ich fass mir auch mal in den Schritt. Breakdance oder Arzentanz, wir tanzen heute den Pogo-Hit. Disco Pogo, Arzen-Logo, Arzen-Style ist Disco Pogo. Arzen rasten, nicht anpacken, feiern mit dem Arzen-Logo. Schubsen, drücken, hüpfen, springen, raufen, saufen, tanzen, Bogen. Arzen-Party, Dingeling, Arzen-Party, Dingeling, Arzen-Party, Dingeling, Arzen-Party, Dingeling. Disco-Pogen, unser Ding, Disco-Pogen, unser Ding. Disco Pogo. Er vi ned.
Jeg skulle lige til at sætte stiger op med de her træ. Vi starter her. Nej, start han ved dem, ikke? Nå, Mikkel. Nej, så er han Mikkel. Frederik. Han er nummer 1. Velkommen til min have, drønner. Kom bare indenfor. Jeg vil også se. Nå, ja, du skal forklare lidt om din have her, Mikkel. Ja, nu går vi her. Lige så langsomt. Følg efter mig. Vi har nogle træer ude i Hvad siden. sker der for det der mega træ? Det ved jeg Det ikke. er flot. Det kommer Du automatisk. lyder Altså, underligt, jeg går over til Martin. Patrick, er det mig? Eller er de bare Det er diskvalificeret? de ikke. Nej, han er ikke Nå. diskvalificeret. Patrick, kig lige. Jeg er jo ikke. Jeg er ikke disket. De er ude for. Jeg er ligeglad. Nå, Martin, vil du fortælle lidt om din have? Ja, herover har vi Må jeg godt spørge om noget? Men Hvorfor er der ikke stillevand i den her ting? det er meget sjældent roser fra Kina. Ja, hvorfor er der ikke, De er simpelthen Kina? adopteret. hvorfor er der ikke stillevand hernede? Det ser dumt ud. For det er springvand. Det har sin lidenskab. Og springvand, det Ved kan du hvad, nede ad en have. Vi går videre. Se, så siger han bare den sidste af den næste. Velkommen til. En rose Kæft, til det ser dig. kedeligt ud. Og en rose til dig. Det ser... Skulle det her forestille sig et kinesisk Må have? jeg godt spørge om noget? Er det her, Ej, er det her jeg ikke farligt? Prøv at se. Ja, det siger jeg også. Man lander i vandet. Men altså, jeg tror heller ikke, folk er så dumme at hoppe ud over. Men det er en fin udsigt ud over vandet. Ja. Nej? Hvad hvis der er små Nå, børn? og det er i en garvandfald. Ved I hvad? Ikke rod på vandfaldet, skal jeg Ved I lige hvad? så Jeg sige. tror, jeg har gjort det meget bedre. YouTube, I bestemmer selv. Vi starter hernede fra. Der står selvfølgelig, I stemmer for 1, hvis det er den bedste. 2, hvis det er det, der er den bedste. Men og 3, hvis det er den bedste. Og I har indtil på lørdag. Så har vi afgørelsen. Frederik, hold dig så inden for dine egne grænser med dit vand. Ja, undskyld. Jeg ved det godt, det er på grund af, jeg ved ikke lige, hvad fanden der fucker af Nå. med det, men jeg tror, det Vi vil slutter her med mig vel. Frederik. Hallo, alle check chat. Og så YouTube. Ved I hvad? Jeg tror, at vi stopper nu ved Frederiks mislykkede vandfald. Hej hej YouTube. Nej, men det er Nu på grund rører af, jeg ved.